selv myndigheden er kastet fast. Det er frygteligt galt. Nu vi se. Så det hjælper os op. Kan. Hvor det går. Ja, fra at det stort set altid er godt vejr her, så er der som at vende en hånd blevet storm med sne. Så det at køre hjem, det foregår i absolut sneglefart. Ja, det er jo som regel godt vejr i Qaanaaq, men en gang imellem så skifter vejret lige pludselig. Det er meget sjældent, det sker, men det er så sket i dag. Fra det har været en rigtig dejlig dag, så er det pludselig blevet snestorm. Så man må køre forsigtigt. Så er lige med at finde broen over elven her. Her kan jeg faktisk ingenting se.